drilling. Jeg svømmer lige ned og tjekker motoren. Bundkarret. Bundkarret. Bundsuget. Skal jeg hoppe? Er der hakke? Jeg tror du ikke Nå, lige. lad os se søen! Skal du have et billede? Det er virkelig frisk. Det er virkelig frisk. Okay, hvad er der så? Er der hakke? Ser fedt ud. Ja, det ser fedt ud. Det ser fedt ud. Ja.